Jeg skal have en dansktime, som ikke foregår i Danmark. Jeg er nemlig på en skole i Grønland, hvor de allerførst har dansk på skoleskemaet. Kære venner, velkommen til Ultranyt. Hvad laver du egentlig her? Jeg laver noget opgaver. Ja. Er det dansk? Ja. Hvor tit har I danskundervisning? Et par gange om ugen. Okay. Og det er da egentlig lidt skørt at tænke på, at de lærer dansk her i Grønland, når vi ikke lærer grønlandsk i skolen i Danmark. Det handler lidt om ham her, dyvden, og du må lige vente lidt, Hans, for den historie kommer vi tilbage til. I de fleste grønlandske skoler, der lærer de faktisk dansk, før de lærer engelsk, og de har faktisk også flere dansktimer end engelsktimer. Men det har flere Grønlands partier nu sagt, at de vil ændre. De vil gøre sådan, at eleverne lærer lige meget engelsk og dansk. For mange elever her i Grønland, de går faktisk mere op i English. end Dansk. Why? It's fun and I play a lot of Fortnite. Because gaming, you can talk to more people because billions of people understand English. Og hvis man kigger på tal, så klarer de grønlandske elever sig faktisk også bedre i engelsk. Til eksamenerne, der får flere topkarakterer i mundtlig engelsk end i dansk. Agaluna, why do you think more people here in Greenland likes to learn English? I just think they like to do YouTube. Yeah, so you watch a lot of English like on social media, YouTube. Also TikTok. Yeah. Iwalu, you also like to speak both Danish and English? Yeah. Why? Because in Denmark, my nephew lives there and he only speaks Danish. Because it's fun. It's like when I go to Denmark, I can speak Danish. Okay, nu tager vi historien med ham her, præsten Hans Ede. For over 300 år siden, der tog han jo til Grønland for at gøre grønlænderne kristne. Han begyndte også at undervise i dansk. I 1905 kom skolerne til at høre under den danske stat, og dansk fyldte mere og mere i skolen. I dag styrer Grønland selv skolerne. Grønlandsk fylder klart mest, men der er stadig dansktimer. Blandt andet fordi vi er en del af det der rigsfællesskab, og fordi mange grønlændere rejser til Danmark for at studere eller arbejde. Og så er der også nogen, der siger, at hvis vi er en del af det der fællesskab, hvorfor lærer vi så ikke grønlandsk i den danske folkeskole? Så skal jeg lære noget grønlandsk, og I derude kan selvfølgelig også være med. Okay, what's the first word? Sego. Sego. What does that mean? Is. So ice cream. Yeah. What word do you have for me? Asak. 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 Yeah. Oh, what does it mean? Ball. Okay, it's a ball. Bold, fodbold, håndbold. Abut. Abut. What does that mean? Sne. Sne. There's a lot of snow here in Greenland. What is your word? Anichanel. Oh, Anichanwa. Anichanel. Anichannak. Ja. Oh, what does it mean? Frikvarter. Så tænker jeg da lige, at vi holder et frikvarter, og imens, så skal vi lige have nogle korte nyheder. Det er ikke helt tid til strand og badetøj endnu, men til sommer skal du huske solcreme med mindst faktor 30. Sådan lyder Sundhedsstyrelsens nye anbefaling. Før i tiden der var det nok med faktor 15, men fordi mange har været dårlige til at bruge nok solcreme, så er det altså blevet ændret for at passe bedre på huden. Det er især vigtigt at huske den her anbefaling, når du befinder dig i solen mellem kl. 12 og 15 fra april til september måned. Der bliver solen nemlig skarpere. Så er I 5. klasse på NIF skole, og for første gang nogensinde, der laver vi simpelthen en fake eller fakta i Grønland. Er I klar på det? Ja! Yeah! Let's go! En hval har slugt en båd, og alle mand ombord. Er det fake? No, jeg har glemt min skilt hjemme i Danmark. 2 sekunder. Grafiker, hjælp mig lige her. Er det fake, eller er det fakta? La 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 la. Kira, du er på en fakta. Hvordan kan det være? Hvaler ser jo ikke så godt, så det kan jo være fakta, at hvalen kom til at sluge båden. Ja. Adam, fake. Hvorfor? Jeg synes, det lyder lidt usandsynligt, at en hval har spist en hel båd med personer i. Mega fedt. Mega fedt, du. Det kunne være, at den ikke kunne se det jo. Ja, jeg synes stadigvæk, det lyder lidt urealistisk. Kunne du tænke dig at høre det rigtige svar?
Det her, det er simpelthen fake. Wow! Ja, for godt nok er den her video gået sygt viralt. Men videoen er lavet med AI, altså kunstig intelligens, så det er slet ikke sket i virkeligheden. Verdens største haj. Den har levet i Danmark. Tror I, det er fake? Eller er det fakta? Oj, hvem skubbede der? Oj. Sej, du tror ikke, verdens største haj, den har levet i Danmark? Hvordan kan det være? Jeg tror bare ikke, den lever i sådan noget koldt vand. Den burde leve i noget varmere. Luna, du siger det er fakta. Hvordan kan det være? Der findes i hvert fald her i Grønland, så jeg tror også, de gør i Danmark. Og så lyder det også lidt realistisk. Der har levet store hajer i Danmark, så det kunne godt være, at den har levet der. Det er et mega godt svar. Prøv at høre. Det er også fuldstændig rigtigt. Sygt! Sådan, pigerne! Ja, men bare rolig, for den levede for flere millioner år siden og er uddød nu. Men for cirka 50 år siden fandt forskere et fossil fra hajen, altså noget af hajens skelet, og også en tand, som er 16 cm lang. Dengang tænkte de, at det måtte være fra en slags hvidhaj. Men nu har et nyt studie vist, at hajen er fra kæmpearten Megalodon og har været mindst 24,3 meter lang. Der har lige været valg i Grønland, og en bygd, altså en lille bitte by, har simpelthen fået leveret deres stemmesedler med en helikopter. Tror I, det er fake? Eller er det fakta? Ui. Bibberluk, du tror, det er fake? Hvordan kan det være? Altså, det er faktisk ret usandsynligt, fordi de fleste, der bor i bygder, de har både, og det giver ikke rigtig mening at tage en helikopter, der er heller ikke særlig meget plads i en. Genialt! Hvorfor tror du, det er fake? Altså, det lyder virkelig fake. Ja, gør det ikke det? Ja. Frederik med GF-trøjen, hvorfor tror du, det er fakta? På grund af, at en flyver kan ikke lande i alle byer, så det kan være, at en helikopter kan lande i nogle af dem. Luke, hvorfor tror du, det er fakta? Det lyder ret rigtigt, på grund af, at der kan være nogle bygder inde på landet, hvor man ikke kan sejle til. Hvor mange rigtige har du i fake eller fakta indtil videre? En. Ved du hvad? Nu der får du 2. Det er fakta! Wow! Det var nemlig bygden Isertok, der ligger her i Østgrønland, som fik deres stemmesedler fragtet med en helikopter. Rimelig blæret. Men det er ikke helt unormalt, at stemmesedler bliver delt ud på nogle lidt kreative måder. For Grønland er jo bare kæmpe stort. Så derfor bliver stemmesedler f.eks. delt ud med snescooter, båd, hundeslæde, fly eller, helikopter. 5. klasse vil ikke lige hjælpe mig med, hvad udsendelsen skal slutte med? Okay, så kører vi simpelthen en videobattle. Solaf, hun har valgt en video med en sød lille abe. Den stiller man sig herover, hvis man vil stemme på. Eller så er der også en mini-leopard. Den har jeg valgt. Det er herover. Værsgo, stem, 5. 1, 2, du gjorde også 3, 4. Hey, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det bliver en kæmpe sejr til mig. Vi skal se en mini-leopard. Ja, det skal vi nemlig, for leopardungen her er lige født i Nashville Zoo i USA. Ungen er en hund og er helt vildt lille med en vægt på kun 244 gram. Det er cirka det samme som en lille baguette. Men selvom hun er lille, kan hun godt kravle rundt. Cute! Endnu en magisk og fantastisk dag her i Grønland. Hvordan ser man egentlig, vi ses på grønlandsk? Dagus!